Godmorgen. Jeg ved ikke, hvad dag det er. Det er tirsdag i dag. God tirsdag. Klokken er lidt i 9. Jeg sov lukket computeren klokken 1:30 i nat. Jeg har også en video med det. Jeg slækker til Netflix. Jeg vil se den der The Witcher på Netflix. Den virker god. Så man er nødt til at stoppe, fordi den var alt for mange, jo. Men nu er det tirsdag, 22. marts. Lad os bare komme op. Så jeg fortsætter med den der The Witcher om lidt. Skal lige vågne lidt. Det er flot vejr, så skal nok ud og gå en tur. Men jeg skal også, det er vigtigt at komme ud og gå. Så jeg skal også koncentrere mig om at gå. Så jeg må lave video på en anden måde. Jeg stopper op, og så laver jeg en video. 5 minutter. Så når jeg går, så går jeg, og så må jeg tage en pause og lige lave en video på et par minutter. Ikke det der, jeg bare vader med mit kamera tæt og snakker. Det kan jeg gøre en gang imellem. Ikke hver gang, fordi det bliver simpelthen for rodet. Det er anstrengende nok for mig at gå, fordi jeg er overvægtig. Så også, jeg skal gå og snakke så meget hele tiden, jo. Men i dag er det altså super flot vejr. Så hvis man skulle gå og optage video for sjov skyld, så er det altså sådan en dag som dag, jo. Det er sol og blå himmel, jo. Så hvis det ikke blæser så meget, og vinden ikke var så kold, jamen, så er det jo nærmest været sommer i dag, jo. Så vil jeg jo spise den der bolle senere her, til middag eller sådan noget. Jeg har jo spist en kæmpe portion af ravioli i går. Det kan godt være, at jeg skal, det er nok lige for meget, sådan 0,9 kilo. Det er alt for meget. Jeg skal nok dele den op i, når jeg spiser lidt ravioli, skal jeg gøre det 2 dage. Så skal det deles op i en halv dåse ravioli og en skive ost og en halv pølse. Og så dagen efter, så spiser jeg det samme. Og så 3 dages pause. Ikke, jeg spiser 0,9 kilo, og så 3 dages pause. Jeg tror godt, man kan åbne det der ravioli. Så på dåsen ned i et eller andet, skal det være sådan 8 liters frysepose. Få den ned i sådan en. Eller kan man jo putte det ned i sådan en her. Det kan jeg godt lige stå 24 timer i køleskab. Så finder jeg lige ud af det. Jeg skal også spise den der dåse hakket tomater her. Det er bare ris med karrieris med hakket tomater. Og timian, der skal ikke mere på. Så jeg laver lige en menu senere. Og på torsdag spiser lige den der rulle. Vi spiser den der rulle kødboller på torsdag, når jeg varmer her. Yes, skal I have en god dag også. Så på torsdag skal jeg veje mig her. Jeg håber, at jeg lige kommer ned under 120 kilo. Hvis jeg ikke gør det, jamen så fortsætter jeg alligevel. Yes, der er sådan to Korak og... Korak, Tarzan, Søn. Skal også læse dem. Ellers vil jeg bare se videre på den der The Witcher. Jeg skal have en god dag også.